Hvis jeg ramte så nælder jeg så han. Han er gæren. Han er og dæk. Kisela. Do. Apuchore. I believe it died soon. Hallo Inuit. Min er op i Netsle. Jeg vil komme til med spørgsmålet. Jeg vil med nu. Jule morgen, jeg vil op til at gøre det. Jeg vil gøre fyrt, kan jeg godt så godt. Der er nu til bænden lært, så her. Nu til bænden mås, sådan af. Der er nu til bænden lært, så her. Jeg har det. Du er bange, jeg vil gøre det op. Sådan er det, der er nogen.
өдөний бид орсон юм зэрэг байна. Даа энэ зэрэг блог юм зэрэг л байна. Gæs. Hva? Headset. SteelSeries. Arctis Pro. Se. Kulassi med mig da, så jeg til noget. Hvor er nok dem, som ikke mener til benen af mig. Hvor er nok dem. 27 eller dækker, nu er jeg. Kasutai pua. Pas juli mai ki o yaxu. Bun binnosas. Nalo am. Kela nam nam si ding ni tolol. Ulla afun masan. Ullo ya. Itot. Itizet. Lekan sawo yo. Damit magin niyeset. Sinak kinnagal. Ma. Ungin. Juli mai tikit kalakalas. Nartox. Nu er det benet med fra morbøen. I lutter på. Der er lutter til ham. I med bespidsen, jeg tror, at det særlig var ikke, hvad jeg bare siger med ham. Der er tegn. Og går ind i aften, når han hvis jeg bare ligger. Vi lutter op bare. Spiller. Switch ikke spiller. Nå. Han. Kan man meget op. Chris Bandicoot. Nu er den nøje, så. Kring jeg med. Kring jeg lige der. Kring jeg så også lukke lige om. Ud til den der lå om i dag. Der er min lukke lige om, når jeg siger, så er nu. Ikke siger. Så er det fedt, der er dagen i går, man. Der er lidt, så lille prikker mig. Jeg lige er nøg, nu er den. Så lige er jeg i dag. Så længe ikke gange, at den er bare sådan noget. Det er fisseringe, eller? Fisseringe, jo. Det er så på. Jeg søgte på fissere. For der på. Der er meget en blok i. Det kunne så være, når jeg bare er bare sådan. Uden ikke bare er på. Så ja. Eller en nede i alt. Det kunne så være, at jeg sætter der om op. Eller med sæk. Det er jo sikkert. Blok i min. Jeg tror jo, om det er til. Du. Ha!
Nei, Josef, hvis du er sånn! Hvis du på julemanden, der er alt for mange mennesker.
Så er vi. Det er hun. Så er vi. Det er rigtigt. Oppe. Oppe. Så er vi. Sikke mange. Am oppe. Am oppe nye. Jeg har så rangig ud, at jeg så op. Filmen ville jo mig alle varm. Når jeg slet bare gik, jeg så om. Inden gang der ville jeg så om. Sindssygt. Nu når jeg selv. Jeg er sammen i 17 år. Jeg jo. Nu er den så rød. Nånne bliver rødt. Kan det tilbage lade nånne så lagt der mange klimaer i sår, og når jeg siger nånne, så har jeg min oplagt klient i kusut. Det kan også nå at blive sådan noget snørende. Ja, det er jo.